Pas godt. Du er aldrig med på filmen, eller hvad? Jeg er ikke, Tom, alligevel. Nu er du med. Nu føler jeg... Prøv at se mig. Ja, sig så noget. Nej. Jeg skal bare have nogle flere chips. Chips? Hvad er det, jeg tænker? Hvad er det, så 7? Sorry, jeg spurgte ikke, hvad sagde de, at du fuck med mig i det skide der. Åh nej, Torben. Nej, Torben. Jeg fortæller jer vi vil bare gerne sige tak for nogle rigtig gode måneder. Det var fantastisk. Og så ser vi frem til en masse andre gode måneder. Ja, det var skønt. God jul. Og godt nytår. Ja. Så er det vigtigt, ligesom at I bliver sat i den rigtige stemning til det her. Og I skal nu forestille jer, at vi befinder os tilbage i tiden. Vi befinder os i omegnen af storbyen. På det tidspunkt storbyen Stidsholt, købstaden Stidsholt. Året er 1734. Vi skal nu til at opføre det berømte ridderspil. Det berømte ridderspil igennem århundreder her på stedet. Ridderspillet på Stidsholt. På første sal på Stidsholt Ungdomsskole bor Jomfru Jeanette sammen med sin gamle far. Jomfru Jeanette sidder og strikker en rustning af rustfrit ståluld til sin elskede ridder Jesper.
Hendes gamle far sidder og stanger tænder efter aftensmaden med en kam og spytter ind imellem højlydt på åbningen. Pludselig lyder der 3 høje slag på borgporten. 3 høje slag på borgporten. Hun går over og kigger sig i spejlet. Og spørger, lille spejl på væggen der. Lille spejl på væggen der. Men da hun ikke så gerne vil høre svaret, skynder hun sig hen til vindertrappen. Og står endelig foran den tunge hoveddør. Igen lyder de 3 slag. For satan, vågn op! Jomfru Jeanette spørger med mild stemme, hvem er det? Hvem er det? Og den onde ridder Torben, for ham er det nemlig, svarer med dyb og ru røst. Det er mig. Det er mig. Da hun ser, at det er den onde Torben, træder hun et skridt tilbage med åben mund og forfærdelsen malet over sit kønne unge ansigt. Ja, okay. Er det dig? Er det dig, fremstammer hun. Er det dig? Ja, det er. Som jeg sagde, har vi spillet det her mange gange før. Er det dig? Fremstammer hun. Ja, det er mig. Det sagde jeg jo før, svarede den unge ridder Torben. Ja, det er mig, det sagde jeg jo før, svarede den unge ridder Torben med en hånlatter. Jomfru Jeanette gemmer ansigt i hænderne og hulker hjerteskæren. Hjerteskæren. Vi skal have nogle træer ind nu. Jeg vil sige... Karoline? Hvad siger du? Er det Karoline? Det er jo Karoline, ja. Hun skyder simpelthen med skarpt. Det er det, Hvad sagde jeg? Karoline, du vil godt skuespille. Og tørrer sine forgrætte øjne, mens hun snøfter højlydt. Klar? Jævn! Det er let at se. Man lærer jo år til år. Ridder Jesper kommer gående. Rank og glad. Mens han fløjter. Hvad skal jeg fløjte? Tchaikovskis 1812 ouverture, opus 49. Det synes jeg. Vi vil have mere øl. Er det godt? Kan vi høre igen? Kom.
Okay. Da han kommer hen under balkongen, standser han. Jomfru Jeanette, råber han med kælens stemme. Jomfru Jeanette. Ja, det er fedt. Jomfru Jeanette. Men med et kaster månen sit kolde lys på den onde Torbenshus. Og Jomfru Jeanette finder ud af, hvem det er, der har fløjtet. Hun udstøder et langt, gennemtrængende skrig. Langt, gennemtrængende skrig. Og vender sig om for at løbe væk. Men den onde Torben griber hende, kaster hende over skuldrene og styrter væk med hende, mens han udstøder en hul latter. Tyren brummer. Der må jeg godt komme på scenen. Og krasser i jorden med benene. Så sænker den hovedet og udstøder endnu et brøl. Så galopperer den hen for at stange den gamle mand med sine spidse horn. Ridder Jesper ser, hvad der går for sig, og han springer frem og trækker. Ridder Jesper ser, hvad der går for sig, og han springer frem og trækker sit sværd. Tyren får øje på ham og løber hen mod ham for at stange ham i stedet. Men Ridder Jesper løfter sit sværd og stikker det i ryggen på den vilde tyr. Tyren standser, den viger med hovedet, så udstøder den et brøl, og tungt falder den op på siden, hvor den udånder med et dybt suk. Så er nu det drabeligste slagsmål, der er set siden de 3 musketerer blev skrevet. Snart er det Ridder Jesper, der angriber. Og den onde Torben, der viger tilbage, og snart er det omvendt. Sådan går det frem og tilbage nogle gange, mens sværene står gnister. Jomfru Jeanette står og bider sig i oversiden af sin venstre hånd, mens hun følger slagets gang.